Med Play-Doh Dr. Drill & Fill kan du trække tænder ud og fikse huller med tandlægebordet. Eller du kan lave et helt nyt sæt tænder. Det er super sjovt at lege tandlæge. Play-Doh Dr. Drill & Fill. Med Play-Doh Ice Cream Castle kan du lege dessertkok og servere farvestrålende is i vafler eller bager med pynt og drys for dine venner. Play-Doh Ice Cream Castle.